Jeg har længe gået rundt med en lille Wilson i maven, så da det gik op for mig, at vi på GameTest aldrig har anmeldt Don't Starve, siden det første gang kom ud, måtte jeg bare gribe chancen. Bedre sent end aldrig, som man siger. I anledning af udgivelsen Don't Starve Pocket Edition fra juli, er jeg gået tilbage til det dystre univers i mit evige forsøg på ikke at sulte ihjel. Dengang har jeg kastet mig over det, med den efterhånden noget ældre udvidelse, Reign of Giants. Det er ingen hemmelighed, at jeg har en usund besættelse af Don't Starve, grænsende til det maniske. Og det var da også lykkedes mig at slippe ud af den igen, lige indtil jeg også kunne spille det på min iPhone. Det startede stille og roligt ud med, at jeg downloadede Don't Starve Pocket Edition til min iPhone. For som jeg uskyldigt tænkte, så kan jeg jo spille lidt casual, inden jeg skal i seng. Der gik dog ikke lang tid, før jeg igen sad dag ud og dag ind med ansigtet klistret til min PC-skærm, mens jeg bandede og svoglede over, at det lige pludselig pissede ned om foråret, og at hele min lejr spontant brændte ned om sommeren. Pocket Edition er en hyggelig lille tilføjelse til serien, og den indeholder alle tilføjelser til Don't Starve indtil videre. Men jeg foretrækker dog at spille det på min PC, da styren ikke virker til at være helt på plads endnu. Dels var det svært at kite fjender på samme måde som på PC, men jeg oplevede også nogle grundlæggende mekaniske problemer. For eksempel når jeg skulle crafte items. Hvis jeg hævde min crafting menu ud og trykkede på et item jeg ville lave, og der tilfældigvis var en ting i miljøet bag ved menuen, ville min karakter i stedet sige noget om den ting og ikke craft et item. Derfor gik jeg tilbage til min PC for at kaste mig ud i noget hardcore overlevelse i Reign of Giants. Udvidelsen indeholder et utal af nye tilføjelser, hovedsageligt til den øverste verden, og anmeldelsen ville blive alt for lang, hvis jeg skulle nævne dem alle. Så her kommer bare de vigtigste. Der er tilføjet tre nye årstider. Forår, en udvidet sommer, og det, der før blev betragtet som sommer, er nu blevet til efterår. Når man først finder ud af at overleve på trods af regn og hedebølger, er det faktisk slet ikke så slemt. Så er der to nye økosystemer. Ørken og løvfældende skov. Disse to gør det sjovere at udforske verdenen, da den nu er mere varieret og også indeholder nye væsener. Så er der to nye karakterer. Wickfred og Webber. Webber er en underlig edderkoppefyr, der kan blive venner med edderkopper, mens Wickfred er bedst til kamp, men kun kan spise kød. De to karakterer og deres forskellige præmisser for at overleve giver spilleren nye muligheder for at spille spillet på, både når det kommer til kamp, men også når det kommer til opbygning af sin lejr. Der er selvfølgelig også tilføjet nye gigantiske monstre. En for hver årstid. Selvom jeg kun har haft æren af at opleve en af dem endnu. Det er altid spændende at møde en gigant, men knap så sjovt, når man skal kæmpe mod den og overhovedet ikke føler sig forberedt. Reign of Giants-udvidelsen tilføjer et ekstra lag af dybde, som kun gør spillet endnu mere underholdende. Og den højner samtidig udfordringen i at overleve, i en grad, så man bare må komme et skridt videre end i forrige spil, hver gang man dør. Som en lille teaser blev der i juli i år også tilføjet et skibsvrag med tilhørende papegøje til spillet.
efterfulgt af annonceringen af Shipwrecked-udvidelsen, som gerne skulle komme her til efteråret. Om Don't Starve Pocket Edition kommer til at virke optimalt på mobile enheder med hensyn til styringen vil vise sig. Men jeg har virkelig nyt at boldre mig med alt det nye, der er i Reign of Giants. Så der er ingen tvivl om, at jeg vender tilbage med mere godt nyt fra Don't Starve-universet, så snart jeg har fået fingrene i Shipwrecked-udvidelsen.